10-15% mindre brændstof, bedre produktivitet og større effektivitet. Michael Christiansen, som er GPS-supporter hos Barslund, fortæller her, hvad Barslund får ud af at bruge CAT Grey Control og 3D-maskinstyring. Jamen, vi startede jo med at bruge 3D-maskinstyring i 2006. Fik vi de første maskiner med en doser og 2 grovmaskiner. Thomas Barslund havde jo hørt om, at det skulle være mere effektivt. Og så blev vi så enige om, at vi skulle prøve det. Og købte så en doser og 2 grovmaskiner, og så fik vi prøvet det af. I dag har vi 61 maskiner med maskinstyring på. Det har jo øget effektiviteten en del, og vi har bedre styr på vores mængder. Altså udgravningerne bliver mere præcise, ikke? Ja, men altså man kan sige, at vi har jo for eksempel haft et projekt, hvor vi skulle lave en masse små snoede stier ud igennem nogle arealer. Og der kan man sige, at det er jo langt mere effektivt, at du bare stopper modellen ind i maskinen og kører dig ud af, i stedet for at landmåleren skal gå og slå 500 pinde i jorden, ikke? Du har gjort arbejdet færdigt og hurtigere, og du skal kun hen over det én gang. Og det vil sige, at så sparer du også en stor mængde brændstof. Altså, jeg vil skyde på omkring 10-15% i brændstof, ikke? Vi kan jo se i dag, at hvis vi har en plads, som ikke bliver sat op til at køre maskinstyring, jamen det fungerer bare ikke lige så godt som de steder, vi har sat op, hvor der kører maskinstyring.